Og velkommen til Thomsen Fysioterapi. I dag der skal vi tale om et problem, som rammer rigtig mange gravide kvinder, nemlig bækkenløsning. Bækkenløsning er et stort problem for mange kvinder, som bliver ramt af det i større eller mindre grad. Problemet opstår ved, at der sker en naturlig frigivelse af et hormon, som hedder relaxin. Det hormon gør, det er, at det gør vores bækken klar til fødsel, det vil sige, at alle strukturerne i bækkenet bliver udvidet på grund af det her hormon. Hormonet det påvirker desværre også for kvinden alle led i kroppen, så man kan sagtens opleve, at man får problemer andre steder end lige præcis bækkenet, når det er, man er under graviditet. Problemer, som kvinden oftest vil opleve, kan være spændinger i symfysen, altså hvor skambinden mødes foran her ved bækkenet. Det kan være problemer i vores SI-led, hvor det er, at bækkenet mødes med korsbenet. Man kan få problemer op i lænden. Der kan være udsprungende smerter til baller, lår. I videre kan man opleve, i og med at når barnet kommer til at fylde mere og mere, at man får problemer op ved sin ribbenkurvatur, så det kan blive besværligt at trække. Jeg vil vise nogle af de teknikker, som vi ofte bruger, når det drejer sig om piger, som har problemer med bækkenløsning. Hvis du vil vide mere om bækkenløsning, så er du meget velkommen til at gå ind på vores hjemmeside eller ringe ned på klinik, så skal vi hjælpe dig videre herfra. Tak fordi I kiggede med.